darf Ihnen das erste Mal am heutigen Abend beide Boxer vorstellen. Die blaue Ecke, 20 Jahre alt, 1,60 Meter groß, 56,0 Kilogramm schwer, ein Profi seit März 2000. Er hat bisher 5 Profikämpfe bestritten. Begrüßen wir aus der Slowakei noch einmal recht herzlich Stefan Berca. Seine Ecke, sein Trainer Karol Jadi. Die rote Ecke, 26 Jahre alt, 1,71 Meter groß, 54,5 Kilogramm schwer. Sein Rekord als Profi, ein Kampf, den er gewonnen hat. Auch an ihn ein herzliches Willkommen. Er kommt aus Dänemark, Michael Möllenberg. In seiner Ecke sein Bruder Thomas Möllenberg und Lars Genk. Ringrichter dieses ersten Kampfes, Andy Schweiger. Klarer Kampf. Michael Möllenberg i de sorte boxershorts. Det er kun hans anden professionelle fight. Også en af de nye, ganske spændende unge profiler hos promotor Gert Bo Jacobsen. Vi har lige nyt, ganske blændende stykke arbejde fra Ahmed Kadour. Og nu gælder det Michael Möllenberg, der i aften her møder en herre fra Tjekkoslovakiet ved navn Stefan Berzas med 5 kampe på bagen. Michael, der sekunderes blandt andet sin bror Thomas, karakteriseres som en teknisk velfunderet ung mand, debuterede for kort tid siden i Polen, 26 år. Højre hos bokseren. Fra et professionelt synspunkt. Meget grøn, rå, uprøvet endnu. Möllenberg, det er også et voldsomt spring for en ung amatør. De første par kampe som professionel, man har ofte sammenlignet det med en 100 meter løber, der skal stilles om fra en spring til en lang, lang maraton. Den er evne til at disponere sig selv over en lang distance. Desuden skal der pilles en række unåder ud af reflekser og instinkt, som er blevet sat fast via den computerboksning, amatørerne er tvunget ind i. Og det tager sin tid før alt dette indlærte er fjernet og erstattet med det professionelle touch. Men det fundamentale i al idræt, jernhård træning, god forberedelse, stærk motivation, er evigt det samme. Michael kommer med masser af gejst og vilje. Ja, får vi ham. Der går fremad. Ompust ud. Træk vejret. Læg dig ned. Det er fint. Nu hører du efter, hvad jeg siger nu. Lidt mere koncentreret. Du går for indsigt efter hovedet. Du falder over din egen ben, fordi at du rejser dig op. Nu går du ned i de ben, og så får du stød til kroppen her også. Ikke? Hør du efter? Ned til kroppen, meget længere ned i benene. Kom ned over i tårne, så forkører du den herud.
får Michael i ringeren et besked på, at han snubler for meget frem i ringen, falder over sine ben. Ned i benene. En omgang. Men igen ser vi den fejl, der blev noteret i ringhjørnet, at Michael indimellem kommer ud af balance, når han prøver at angribe. Ja, en elementær fejl, som er relativt nem at arbejde med, som kræver koncentration. Bokser, synes jeg, habilt forsøger at skabe kampen, vil gerne frem, vil gerne dominere, vil gerne sætte sit mærke på kampen, vil gerne have det ham, der giver kampens image. Udmærket arbejde fra Michael her, glimrende teknik. Har sin modstander Bersas op mod tårnet ude i ringhjørnet, fanger ham ret ofte, bygget på Michael forudser det meste af Bersas arbejde. Godt øje for boksningen. Michael ellers havde Gert Bo Jacobsen helt aldrig givet ham chancen for at arbejder sig ind på den professionelle scene. Den gamle fighter, den gamle champ, har et skarpt øje for talentpotentiale. Og det er korrekt analyseret ud fra ringhjørnet. Venstre nedunder. Arbejdet til kroppen. Har er der fanget sin modstander i ringhjørnet. Og har allerede nu bragt Ersas så meget tilbage på hælene, at han konstant forsøger at vinde tid ved at hænge låset. Udmærket arbejde. Spil efter her, og så trækker du det luft. Kom, træk det luft. Har Kessner oppe i ringerne, forsøger med en god dyb højre først. Det lange går der mere nede i de venstre sving, og så den dybe højre. Men han kan ikke lide de kropslag hernede. Du skal gå mere ud og trykke ham herude, og mere koncentreret. Du falder over dig selv, når du står det lige sted. Når de ikke kører, så gå mere ned i ham. Gå træk ham mere længere ned i benene, og så forkører ham mere koncentreret takt over på siderne. Det er også igen konsekvent analytisk arbejde, kommentarer, der prøver at konstruere Michaels arbejde. Han kan ikke lide de dybe hug til kroppen. Ned i benene, og det kan godt være, at det gør ondt, men ned i benene og hent dem dernede. Hvad er det? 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 Hvad er det?
Break. Slår sin stød langt udefra, lige lovligt langt udefra nogle gange. Og derfor misser han. Michael skal et halvt skridt tættere på i det arbejde. Sådan, helt derind. Det er ikke, og det skal det heller ikke være i disse første kampe som professionel, en verdensmester, Michael har fået, men en god type. Er det jo så på en glimrende modstander at arbejde sig i gang på. Michael skal have lejlighed til at få sit talent til at fungere derinde. Få selvtillid. Har en god evne til, synes jeg, at presse sin modstander. Umo Tovne fanger ham i ringhjørnet. Er lidt for løs, lidt for sløset i sin rytme. Slår godt dybt til kroppen. Har en ganske udmærket. Højre dernede på det dybe område. Gessner er en lidt negativ type, meget defensivt indrettet. Og igen har Michael fanget sin modstander i ringerne. Det gør han altså godt. Ja, habilt og nydeligt at presse sin modstander så hårdt. Han demonstrerer, det er ham, der bestemmer den venstre sal. Michael, når han angriber, skal det være at trække det tilbage, ikke også? Lige ned i benene, og så få kløet koncentreret på ham, ikke også? Du fejler. Du fejler lidt for meget, når du rejser dig op, ikke også? Ikke? Nu er han ved at være træt. Nu tænker du positivt den her omgang. Stoler på dig selv, ikke? Og så får du kørt ham. Og kører han noget tættere på benene, end du gør nu. Og så bliver ned, så skiftesvis tryk på siderne. Skiftesvis, ikke også? Tryk ham på benene hele tiden, ikke også? Og så bliver ned og kører den her omgang. Ikke også, Michael? Det sidste omgang. 3 minutter. Vi er klar til fjerde og sidste omgang. Og så bliver godt ned, så trykker ham derude. Af Michael Møllenbergs anden professionelle kamp. Og det er, for en sikkerheds skyld, Møllenberg i de sorte bokseshorts. Med hajtænderne ned langs siden. Har, synes jeg, en ganske god stil. Flagrer lidt for mig, mangler lidt mere præcis rytmik. Men står godt i ringen. Vil gerne angribe, er god til at skære ringen af for sin modstander. Slår sine stød lige lovligt langt ude fra. Og så, som han gang på gang har fået at vide i ringerne, bruger han ikke sine kropstød effektivt og flittigt nok, for han slår perfekt dybt. Virker træt her i sidste omgang, bliver unødigt ramt et par gange af en
for at sige det venligt, ganske habil modstander, der ikke burde få lov at slå igennem Michaels parade. Men det er hele vejen Michael, der har domineret skabkampen, og når man gør det, kan det ikke undgås. Der kommer blottelse. Trods alt. Men skal man være meget skarp i sin bedømmelse, synes jeg, Michael i denne fjerde omgang er blevet ramt unødigt 4-5 gange. Til gengæld. Viljen, iveren, motivationen helt i top. Og han evner per instinkt og skære ringen af for sin modstander. Det er en af de rigtig gode detaljer i en professionel fighter. Kan han udbygge det? Og selvfølgelig kan han. Det ligger i hele hans træning. Så er der absolut muligheder. Det er første gang, jeg ser Michael Møllenberg som professionel. Og han har ikke skuffet. Fire omgange, ingen tvivl om, Michael har vundet sin anden professionelle kamp her denne aften i Berlin. Skabt på vilje, energi, stærk motivation, flot venstre, den højre havde gjort ondt, hvis den ikke var blæst forbi. Og ser det hen. Har flere, ganske god flere for arbejdet, det dybe arbejde til kroppen. Michael Møllenberg, endnu et nyt ansigt, ny profil i promotor Gert Bo Jacobsens nye boksestand. Som indeholder ganske spændende unge fighter. Med måske interessant fremtid bag de fire tårer. Det er en lang, hård vej. Men de er i hvert fald trådt ind på den. Einstimmiger Sieger nach Punkten aus Dänemark, Michael Møllenberg. Sejr til Michael Dankeschön geht an Stefan Berza. Habilt, pænt stykke håndværk.